Der er kommet en Venom bundle i itemshoppen. Lad os prøve en gang at kigge på, hvad den indeholder. Den er ret stor, synes jeg. Der står hos mig, at den koster 800 V-Bucks, men det er fordi, at jeg tidligere har købt Venom, da han kom ud som bundle. Jeg har det med, at jeg skal have alt, hvad der bliver sendt ud fra Marvel. Og derfor har jeg også købt Venom i sin tid, selvom jeg faktisk overhovedet kan lide ham. Ligesom med det skin, som er med hans ven her i level 100. Det er slet ikke mig. Jeg kan ikke lide hans lyd, når han løber. Jeg synes, den lyder mærkeligt. Jeg synes, han lyder tung. Jeg synes, han er for stor. Så han er faktisk slet ikke mig. Jeg tror, jeg spillede med ham 2-3 spil eller sådan noget. Men nu er der simpelthen kommet her. Eddie Brock er kommet. Som helt almindelig style her. Inden han ligesom bliver forvandlet. Så kan han blive her til Venom. Ser sådan her ud. Han er som sagt slet ikke mig. Der er rigtig mange unge, der kan lide ham, og det kan jeg også sagtens forstå. Jeg har ikke engang set filmene, der ved ikke særlig meget om ham. Så er der hans backbling her. Der må jeg så sige, den kan jeg faktisk meget godt lide. Den er lidt uhyggelig-agtigt, men den er faktisk ret fed, synes jeg. Det må jeg sige. Den kan jeg godt lide. Så er der denne her pickaxe. Den kan man kun bruge, når man har Venom. Den hører ligesom det, fordi den er integreret her i ham. Og så er der en emoticon, som man ofte ikke bruger. Jeg gør i hvert fald ikke. Så er der denne her, hvor han bliver forvandlet. Sådan. Det er en built-in emote. Så har vi Venom hernede. Man kan lige se hans to styles. Man kan se, at her på brystkassen og her på ryggen skifter han. Hvis vi tager det andet style, så ser han sådan her ud. Og også på ryggen. Hyggelig fætter. Så er der hans backbling her. Den har jeg faktisk brugt rigtig mange gange. Jeg kan godt lide, når den sidder på et andet skin, så synes jeg faktisk, det er rigtig flot, sådan som den ligesom kører ud til siderne. Den er super, super lækker, synes jeg. Der er faktisk to backbling, der følger med, som jeg rigtig godt kan lide. Så er det denne her pickaxe. Og den kan man... den er faktisk den her, den er til Venom. Jeg sagde forkert sidst. Og den anden herop, den er, når man bruger Eddie Brock. Så det er simpelthen to integrerede pickaxe. Så er der denne her built-in mode. Og han er rigtig sur, må man sige. Lad os se den en gang til. Så, men det er simpelthen for mig i hvert fald billig bundle, fordi at jeg har noget af det forvejen. Ellers så koster Eddie Brock, han koster 2.000 V-Bucks. Og der får man jo både Eddie Brock, man får den backbling, man får hans pickaxe og denne her built-in mode, hvor han forvandler sig. Den anden med Venom, den koster også 2.000 V-Bucks, og der får man også hans backbling, som er ret fed, og en pickaxe, som selvfølgelig også kun hører til ham, og denne her built-in mode. Så kan man få denne her glider. Den er faktisk okay fed. Jeg skal bare slå den ud en gang til. Ej, hvad den fed lige når den slår ud der med hovedet. Hvis han lige en gang til. Prøv en gang at kigge op ved hovedet, hvordan han lige ryster på det. Totalt fed. Det må jeg nok sige. Den skal jeg nok også eje. Den larmer heldigvis ikke. Det er meget, meget, meget let, men det er fint nok. Det er ikke for meget. Så er der denne her Contrail. Og den må man sige, den hører med, hvis man ligesom skal have hele sættet.
Den er ikke specielt sådan overfed, men den er meget fed at have, hvis du, at det skulle ende med, at man tager et game med vennerne. Og det er rart at have den her på os. Men jeg ved ikke helt, hvor meget V-Bucks der er af, når I, hvis I køber hele den her bundle. Måske så koster den bare 2.000 for det hele, så man sparer 2.000. Jeg ved det faktisk ikke. Men jeg sparer i hvert fald 1.200 V-Bucks. Det kan også være, at alle gør det. Så hvis I kan lide Venom, så smut ind i itemshoppen og kig på, hvad for noget I synes er fedest. Om det er Venom eller det er Eddie Brock. Man kan jo få Venom ud af begge ting, jo. Så det var lidt om en lille bitte anmeldelse her om Venom og denne her bundle, som er i itemshoppen i dag. Ha' en dejlig dag. Vi ses. Hej.